Hvis jeg var et sejlskib på det åbne hav, var hun vind, der tog mig hjem. Hvis jeg var en kornmark, var hun sommerregn, der endelig kom igen. Og hvis jeg var en stor by, var hun energi, der gav mig liv og lys nu. Og hvis jeg var 7 år igen, var hun sneen, der faldt uden for mit vindue. Hun betyder alt for mig, lad det aldrig vende. Hun er mit et og alt, jeg vil ikke stå alene. Så hvad nu hvis stjernerne en dag var væk, og hvad nu hvis vinden stille hen, og solen aldrig mere ville vise sit ansigt. Hvad skulle jeg så gøre? Og hvad nu hvis sneen smeltede bort? Og hvad nu hvis regnen udeblev? Hvad nu hvis alting blev helt sort? Jeg håber det aldrig sker. Jeg har brug for dig her. Sommerfugl, så var hun solens stråler, der varmede mine vinger. Hvis jeg var fadvild i skoven, var hun stjernerne for oven, der viste mig, hvad min sti finder. Hun betyder